Du ser dig selv i spejlet hver eneste dag, men hvad nu hvis den du ser ikke er dig, men den du er på vej til at blive? Er det virkelig sådan, jeg ender? En gammel mand, der har givet hvert eneste dag til et kontor. En mand, der virkelig aldrig nogensinde fik lov til at leve. Jeg ser et ansigt fyldt med år, men ikke fyldt med minder. Et liv, der blev brugt til at passe ind i et system, som jeg aldrig selv valgte. Dag efter dag, jeg står op, jeg arbejder, jeg spiser, jeg sover, og så starter det hele igen. Men hvad får jeg overhovedet for det? En løn, der holder mig i live, men aldrig rigtig i frihed. Jeg ser mine børn vokse op gennem billeder, men ikke i virkeligheden. Jeg ser solen gå ned, uden nogensinde at kunne mærke den på min hud. Jeg ser årene forsvinde i de samme vægge, i den samme stol og i det samme rum. Og en dag, så er der ikke mere tid. Er det virkelig sådan, jeg skal huskes? Som en mand, der aldrig nogensinde havde mod på at bryde fri? Nej, jeg nægter at se mit liv forsvinde foran øjnene på mig, mens jeg bilder mig selv ind, at jeg stadig har tid. Jeg vil ikke ende som det billede. Jeg vil leve, før spejlet gør mig gammel. Jeg vil gerne leve på min egen vilkår. Hvis du fortsætter som nu, så er det altså ikke bare din tid, du mister. Det er dig selv, og når du en dag kigger på dig selv i spejlet, så er spørgsmålet ikke, hvor gammel du er, men om du overhovedet har levet. Du har kun ét valg herfra. Enten at se på, eller du bryder fri.